det er en ret speciel oplevelse, hvor man står herude med sin makker, sin hund, og hører lyd af flyveren, der stille og roligt fortager sig. Så når den er væk, så er der bare helt stille, og det har man oplevet før, altså rigtig mange gange, men lige pludselig så er man bare blevet fløjet ud, fordi man ikke kan køre så langt ud. Så man er rigtig, rigtig, rigtig langt væk hjemmefra. Og så er der bare en vej vist, og det er først østpå, og så sydpå. Så er vi alene. Kom ind. Så skal vi. Så står på Hulland. Og ja, hun er lige fløjet. Vi har langt væk hjem. Kan hundene klare det? Kan vi klare det? Det er den seriøse prøve for, eller mig i hvert fald for Brian og jeg. Hvad siger så det hunde? Hvad siger I til det, hunde? Hvad? Ja, så er vi bare langt hjem. Det er ikke så tosset. Det var længe før vi ser en twinner der igen, og det var længe før vi ser andre mennesker igen. Jeg tror også lige at tænke en tanke over de udfordringer, der står foran os. De forholdsvis lange etaper, vi har oppe i Nordterrænet, er der ret naturligt noget længere mellem hytterne, end der er nede sydpå. Så man skal have nogle flere kilo mere på læs, end man normalt vil køre med. Den kriller i maven, det er, men det er også det, man kommer derop for. Altså det er for ligesom at stå deroppe og så sige, nu skal man have. Og det fik den også. Det var det. Jeg tror, jeg kunne udflande. Det er 2. marts 2014. Og så har vi 3 måneder hjem. Ja.